Emil, du skal ikke tage imod bolden endnu, det skal han sige. Ja. Vi skal bytte derovre. Vi skal bytte. Er det din sæt? Ja, men det er fordi, I startede forkert ud, men det er lige meget at spille sættet færdigt på den måde, I gør det nu, ja. Spil som I har gjort nu. Spil som I har gjort hele tiden nu her. Tobias til Asif. Emil, I skal skifte. Så det er sygt, der sagde over til Magne. Ej, hun spiller efter reglerne. Det er sådan noget åndssvægt noget. Ja, men det er fordi, de startede ikke. Det var også det, jeg tænkte, at vi skulle bare holde her. Ja, og så kan man tage det med. Ja, men hvis du hekser, hvis du styrer den. Ja. Hektor, hvis du bare styrer det stille og roligt, så ved Magnus også. Hektor, han står lige sådan, så I får gjort det rigtige duble. Hvis I er i tvivl, så tag en ombold. Det er svært at overvinde. Hva? Det er svært at overvinde. Det er svært at overvinde.
Thank you.
Right.
en af de næste knapper. Ja. Så kan det blive udgået en af de to. Ja. Så hedder den Emil mod Oscar, Tobias mod Hector.